Arne har en fortid som selvstændig gartner. Han havde familie og børn, men efter 17 års ægteskab bliver han skilt fra hans kone. Ægteskabet ender ifølge konen på grund af Arnes indtag af alkohol. Dette bliver en glidebane af dårlige emotioner i hans liv. Firmaet går konkurs, og han begynder at optrappe med indtaget af alkohol. Efter flere års misbrug har Arne mistet al tro på sig selv, sociale kompetencer, den nære relation til sine børn og helt mistet relationen til hans venner. Men vigtigst af alt har han mistet relationen til ham selv. Nu siger børnene fra, familien eller alkoholen. Arne har sagt ja til at besøge Brydehuset i Ballerup. Dette er historien om Arnes møde med Brydehuset. Kom så, far. Ja. Nu skal vi ud og have noget frisk luft. Det gider fandme ikke ud. En god idé. Du har været derinde længe nok. Den der dårdøl, mand. Hey, Du skal med også den her vej. det er herovre, det foregår, far. Hvor skal vi hen? Kom, vi sætter os her. Det var godt, du kom med ud i dag, far. Du kommer alt for lidt ud. Jeg havde ikke noget valg. Har du snakket med hende, der ville gøre din lejlighed ren? Ja, men det tilbud der var intet indhold i det. Hold nu op. De vil jo gerne bare hjælpe dig. Hvornår er der nogen, der har hjulpet mig? Ej, hold nu op, far. Hvorfor tror du mig og Mette, vi er kommet her i dag? Vi vil da gerne hjælpe dig. Vi er bekymrede for dig. Vi kan se, at du ikke har det godt. I skal slet ikke være bekymret for mig. Vi har kontaktet et misbrugscenter i Ballerup. Jeg ved ikke, om du kender det. Det hedder Brydehuset. Og jeg ved godt, du ikke kan lide, at vi går bag din ryg. Men du sagde for ikke så længe siden, at det her, det gik altså ikke mere. Kan du huske det? Nu skal du høre, far. Vi har kontaktet Brydehuset, og det virker faktisk som et rigtig dejligt sted at være. Og vi snakkede også med en socialrådgiverne, som hed Signe. Hun var meget, meget venlig og imødekommende, og hun fortalte os også lidt om, hvilket behandlingstilbud de tilbyder på stedet. Så hvis du har lyst til at tage dig hen i morgen sammen med os, så kan du snakke med Signe. Det var hende, vi snakkede med. Hun byder dig i hvert fald velkommen. Og så hvis I finder ud af noget, så kan hun henvise dig til en læge eller en psykolog. Det fungerer sådan, at de sammen skal lave noget, der hedder en screening. Og til sidst så laver Signe et visitationsoplæg, hvor hun skriver, hvilket tilbud, der passer netop til dig, og som hun mener, du skal indstilles til. Når man bliver visiteret, så får man tildelt en støtteperson, som er pædagog. De virker rigtig søde derude. De laver også en masse hyggelige aktiviteter. Så kan du også komme lidt ud med nogle andre mennesker. Og det har du faktisk sagt, du gerne ville. Hvad siger du til det? Det lyder meget fint. Men så helst i morgen. Men det der tøj, far, det går overhovedet ikke. Jeg tror vist nok, vi skal have fundet noget andet tøj til dig i morgen. Hvad er der galt med det her? Det er en kåbe. Vi venter herude. Vi ses senere. Vi ses. Ses, far. Hej, Hej. der har jeg ikke set før. Nej, jeg hedder Arne. Kom til, du kommer lige til vores daglige morgenmadstilbud. Ja. Er du sulten? Næh. Jo. Hvorfor ikke? Ja. Kom og sæt dig ned. Tak skal du have. Nå, så du er ny her. Jeg synes ikke rigtigt, jeg har set dig før. Det er også første gang, jeg er her. Ja, hvad er det, du hedder? Jeg hedder Arne. Arne. Hvad med dig? Jamen, jeg hedder Lotte. Okay. Hvor lang tid har du været her? Altså, jeg har været her i 2 måneder. Jeg har det rigtig godt. Det er et godt sted. Ja. Så Mm. Nå, nu kommer pædagogen. Hun er rigtig sød. Arne, Ja. jeg skulle høre, om du havde en aftale med nogen. Jeg har en aftale med Signe. Hun skulle være socialrådgiver. Ja, men hun sidder ovenpå på første sal, så hvis du lige spiser færdig, skal jeg lige vise dig derop. Jamen, jeg er færdig, så tak for mad. Jamen, velkommen. Så kan du lige følge med, så skal jeg lige vise dig derhen. Jeg tager lige koppen med. Vi ses, Arne. Det gør vi. Jeg er lige herinde. Ja. Hej, Signe. Hej, Birte. Jeg har lige Arne med til dig. Hej. Du kan sætte dig her. Mange tak. Jeg snakkede med dine børn her for nogle dage siden. Ja, det sagde de godt.
at de havde ringet til dig. Vi kan sidde herhjemme, så kan du fortælle om, hvorfor du er her. Jamen altså, mine børn, de synes, jeg har et lille problem med alkohol. Synes du selv det? Lidt, måske. Men altså, alle drikker. Jeg kan mærke, at du rigtig gerne vil det her, Arne. Jeg taler med lægen og psykologen, og så forbereder jeg dem på, at du kommer. Ja. Så snart ses vi næste onsdag. Jeg glæder mig til at komme hjem. Skal jeg følge dig ud? Det må du meget gerne. Tak for i dag. Ja, tak. Det bliver spændende at se, hvordan det går med far. Ja, far. Hej. Hej far, hvordan gik det? Det gik rigtig godt. Jeg skal tilbage igen på næste onsdag. Nej, hvor dejligt. Det er rigtig. Ja. Det er vi glade for. Kom til. Inden for det kommunale retssystem skal en borger tilbydes behandling inden for 14 dage. Når man snakker om alkoholmisbrugere, hører det under sundhedsloven, paragraf 141. Og når man har med stofmisbrug at gøre, hører det under serviceloven, paragraf 101. Nu har I hørt historien om Arne, og Arne han fik tilbudt behandling på Brydehuset. Og han var i et 12 ugers forløb med kognitiv terapi, og Arne er i dag i bedring. Hej. Nej, jeg hedder Mathias. Nej, det hedder jeg ikke. Tak skal du have. Arne, jeg skulle lige høre, om du har en aftale med nogen, eller? Ja, jeg skal snakke med Stine. Hun er... Som hedder Stine. Skal jeg høre, har du en aftale med nogen, eller? Ja, der skulle... Lige få den der ned, så man kan se Fidos yndige ansigt. Så det var godt. Jeg kan mærke, at du rigtig gerne vil det her, Arne. Jeg taler med lægen og psykologen og forbereder dem på, at du kommer. Jeg kan mærke, at du rigtig gerne vil det her, Arne. Jeg kan mærke, at du rigtig gerne vil det her, Arne. Jeg kan mærke, at du rigtig... Jeg kan mærke, at der er rigtig meget at gå på. Oh my god, det er jo det vildt. Jeg kan slet ikke. Kom så, jeg står og fryser herude. Ja, okay. Jamen, er du klar? Den er i gang. Okay. Men jeg glæder mig virkelig til at høre, hvordan det er gået. Ja, det bliver spændende. Meget. Kan du lige sende en mail eller noget? Hun gav mig tegn til Gia. Det bliver spændende at se, hvordan det er gået. Ja. Det er min, fordi det er mig, der skal sige spændende. Hvad fuck skal jeg så sige? Altså, I kan godt se, hvor svært det er. Så, nej, oh my god. Gå væk med dig, mand! Nej, du går forhåndet. Du går alt. Ej, Mathias. Din fucking baby. Bare start forfra. Okay. Han gør det heller ikke nemmere. Så, nu er jeg klar. Kør. Ja, han er. Han er fucking provokerende. Giver du ham tegnet, så han ved, at det er næste gang? Ja, men godt, så skal det også være næste gang. Nej! Ej. Det var fordi, når det endelig går godt,